husk at stemme den 25. maj. Og hvis du ikke kan komme ned i boksen, så husk at brevstemme inden. Og du skal selvfølgelig stemme på SF. Du skal stemme på SF, for vi er dem, der tager klimaet alvorligt. Fordi vi er dem, der ikke bare taler om social dumping. Vi gør også noget. Og sidst men ikke mindst, så er vi nødt til at få styr på finanssektoren. Ellers er det os forbrugere, der ender med at betale. Så husk, stem på SF.